Du må gerne rejse op og gå lidt rundt med hende. Ja, det må jeg gerne. Mm. Så stod jeg ovenpå falderæbet og fangede fisken. Så ligger man, så man kan se her. Og loftet. Og det røde derovre. Er det røde spændende igen? Hvad var det? Var det en, du kendte? Hun kigger længere ned end mig i hvert fald. Jeg ved, at det er nede på bordet, det fanger. Ja. De er rettet helt ned mod. Store øjne. Ja. Jeg synes bare slet ikke, du smiler, når jeg den her fremme. Slet ikke så sjovt mere. Nej. Det er alt det andet, der er spændende. Du har fanget et eller andet. Måske skal du lige give hende den der kjole og tage nogle billeder, Ja. inden vi glemmer det. Ja, det er det. Og så hun blev alt for træt igen. Ja. Laver du? Og du zoomer. Ja, men det er dig, der trykkede på noget. Det er dig, der her, der zoomer. Hvad? Ja. Jeg tror, det var dig, fordi du pillede ved den der. Som jeg sagde, du er ikke rigtig... Ja, men jeg skal jo lige lære det. Kom også til første gang. Ej, så den små åbenbart meget godt. Hun så ikke glad ud. Hvad? Ja. Jeg tror ikke, det smager så godt alligevel. Nej! Du kan jo, jeg vil filme imens. Jeg har fået. Okay, tag en op. Jo. Hvorfor skal man... Store øjne. Og hvad ligger der her? Ja. Ja. Så du slæve den hen. Der sagde jeg lidt. Nu må selvom de siger det godt fast i god til at betale. Skal vi bare trykke på den igen? Ja.